Hej alle sammen, og velkommen her til finalen i Magic the Gathering 2013-versionen. Og som I kan se her på skærmen, så har vi nu tiltrukket os The Attentions of selveste Niklas Bolas, som altid er finalebossen i de her Magic the Gathering-campaigns. Og så kan vi se hans dæk derovre, så er den god til alt. Der er ikke nogen fejl i hans dæk ifølge systemet. Og der er også en lille baggrundshistorie til Niklas Bolas, hvis man har lyst til at læse den. Og da det her spil er starter, så har jeg selvfølgelig ikke set hans dæk før overhovedet. Så jeg springer direkte ud i det, uden rigtig at have lavet om i mit eget dæk, fordi jeg aner ikke, hvad han har i hans dæk. Og det får vi meget, meget hurtigt at se. Jeg kan lige så godt sige med det samme, at der er ikke særlig mange creatures i hans dæk. Men der er rigtig mange instances og sorceries og deslige, som gør meget, meget, meget ondt. Men det tager noget tid for ham at få dem ud. Men som I kan se her, han fik 2 mana ud allerede i første runde. Han har rigtig, rigtig mange få mere mana-kort og artifacts, som giver mana osv. osv. Og creatures, som også giver ekstra mana. Og hvor han kan finde mana-kort, fordi det er et dæk, der kræver rigtig meget mana. Jeg tror faktisk måske et middeldæk vil være rigtig godt imod ham, bortset fra at ja, man når nok ikke at være i live så længe, at man faktisk kan nakke ham på det. Men han er ret god til selv at fjerne sin egen kort. Men nu kan I se, at han er allerede op på 4 mana her, og jeg har faktisk et af de værste dæk imod ham. Jeg er selvfølgelig stadig som bare pokker, så jeg vil vinde over ham med det her skide grønne dæk. Og det tager lidt tid, før det grønne dæk sådan rigtig kommer i gang, fordi det, jeg har nogle store creatures og sådan noget, de er ret dyre at få ud. Hvis man vil have den nemmeste kamp nogensinde i en finaleboss her, så skal man bare vælge goblin-dækket. Så burde man vinde inden for et par omgange, hvis man bare lige trækker de rigtige kort. Fordi Bolas, han har heller ikke verdens hurtigste dæk. Det der selvfølgelig kan fuck en op, det er hvis han trækker hans 2 i skade til alt. Så kunne en Goblins godt dø på det. Og nu kan vi se Target player sacrifice a creature. Og jeg har kun en creature og sacrifice, fordi den anden ikke kommet ud endnu. Så tak for lort. Og det kan begynde sådan stille og roligt at gå op for mig. Hvad for et dæk det er han har. Og se, altså, han har selvfølgelig lige sådan en af dem. Og jeg kan lige så godt advare, det her det bliver en lang video, fordi jeg nakker ham ikke sådan lige med det samme. Også fordi han er usandsynlig heldig, hvilket vi også vil se allerede her i den første kamp. Og jeg sidder bare og kigger, hvad er alle det der Iceland Cycling, Swam Cycling 4, hvad fanden går det her ud på? Han har alle mulige mystiske kort, som man ikke kan få nogen steder. Jeg prøver at regne ud, hvad det der kort egentlig gør godt for. Men fandt ikke rigtig ud af det, synes jeg. Og sådan der. Træk et kort. Whee! En enchantment. Og han har stadigvæk 20 liv. Jeg har endnu ikke fundet ud af at angribe ham. Men og nu skal vi... Ja, han angriber selvfølgelig nu. Men det kan faktisk være, at jeg kan nakke ham i et hook med alle de der ulve plus den der enchantment. Nu vil jeg se, hvad han får ud nu. Bum, bum, bum. 3. Okay. Så han må kigge på de øverste 3 kort, og så putte en. Prøv at se, hvad han trak. Han trak den der 2 i skade til alt. Og det var så lidt fuck lort. Jeg bliver nødt til at spille den, for jeg har ikke rigtig andet. Det var sådan lidt ew. Ellers så kunne jeg have vundet i første runde, men nej nej, snydt blev jeg. Så gæt hvad han spiller, når det bliver hans tur. Bum bum bum. Ja, kan ikke gøre noget, kan ikke gøre noget. Hvad så? Bolas, hvad gør du? Ej, jeg tog i skade til alt, det var super fantastisk. Tak for lort, jeg er død. Og så se hvad der kommer nu. Lidt flere mærkelige creatures, der er ikke nogen der har set før. Bum bum, en 5-1'er med haste. Ja ja. Men jeg vil godt lige spille den her kamp til ende, for at se hvad han ellers har gemt i hans dæk. Så jeg ligesom er forberedt på det til næste spil.
Og det kommer lidt an på, hvad han har, hvad jeg egentlig skal spille, og hvornår jeg skal spille det, hvis jeg ved, at han formodentlig kunne have et kort i hånden, som kunne smadre alt, jeg har. Ja, nu angriber du bare. Er jeg død nu? Nej, jeg har vist lidt i liv endnu. Lad os se. Spiller du ikke noget? Et eller andet? Nej, ikke et skid. Nå. Så kan jeg da også gøre lige meget. Så kan jeg da få en 1-1 ud, så kan du være lærte, katter. Læg dig ned og dø. Eller noget. Bum bum, det her har jeg tabt, men altså. Og så alligevel ikke. Jeg kan nakke nogle af hans monster nu. Og hvis nu bare jeg kan holde mig lidt i live. Åh ja. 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 Tak for lort. Idiot. Jeg har bare sådan lidt nå. Okay. Jeg kan også bare slet ikke have en chance da. Skal være på den måde. Men. Ja, nak mig nu bare, din idiot. I stedet for det der pis. Lad os se, hvor meget lort han spiller ud. I stedet for bare angreb. Ja, hvad fanden er det? Det er mere mana. Åh, TNT er en langsom læser, som I nok kunne se. Yes, og jeg tab. 1-0 til Niklas Brolars. Asshole. Play again. Jeg nægter at lægge mig. Åh, en skød hånd. Og så alligevel ikke. Faktisk ikke husker, om jeg beholder den. Det tror jeg ikke, jeg gør. Nej. Ah, lidt bedre hånd. Og så alligevel ikke. Ikke nogen creatures. Ja. Helt lidt skidt. Kun en 8-8'er. Men skulle det endelig lykkes mig at få den ud, så I selv, hvor mange creature removal kort han sad, der bare smadrer de creature og kan ikke blive regenereret. Åh, tak for lort. Og det er det første runde. Et land. To land. Og så får han også lige, hvad fanden er det? Et eller andet ud, så han kunne søge sit library og gøre et eller andet. Og jeg har sådan opgivet at finde ud af, hvad han kan, fordi jeg kan ikke få kortene alligevel jo. Det synes jeg er lidt plat. Det er det eneste, der mangler i det her 2013-udgaven, som de sådan set havde lovet os, inden det her skulle udkomme, at man selv kunne lave sit eget fucking deck. Man simpelthen selv kunne samle kortene og sætte dem sammen, som man havde lyst til. Men nej, nej, det måtte vi heller ikke få lov til den her gang. Altså, det er bare sådan lidt, hvorfor ikke? Lad nu bare folk. Jo, så kommer der nok nogle totale imba-kombinationer ud af det. Men det er det, der er sjovt ved Magic. Det er det, der altid har været sjovt ved Magic. Men man laver altid det bedste dæk, hvad man kan, ud fra hvad man bedst kan lide. Jeg er sådan en, der godt kan lide de her grønne dæk, og så er der nogen, der godt kan lide de blå dæk og de sorte dæk, og der er nogen, der godt kan lide direkte skade, som de røde dæk. Og I kan se faktisk Niklas Bolas her, han er en af de få, jeg nogensinde har set, der faktisk bruger tre forskellige former for mana. Han bruger både hvid, sort og rød mana. Nej, ikke hvid, blå, sort og rød mana. Og det er derfor, han skal bruge så mange kort til at trække så meget mana og finde så mange mana-kort i hans dæk, fordi ellers så mangler han jo lige pludselig den der ene blå, eller ene sort, eller ene rød, han skal bruge for at kunne kaste nogle af hans skide spells. Men nu får jeg også lige lidt mana her. Sammen med min 1-1'er. Lad os se, der står stadigvæk 20-20. Bumdi bumdi bum. Hvad så, kommer du ud med noget som helst? Jeg vil da godt, at jeg kun har et creature ude i en Totoro. En 8-8'er! Tak for det. God dvore der, TNT. Vil du gøre noget ved den? Han har faktisk kun 3 kort i hånden, 4 kort nu. Så det kunne faktisk godt være, at jeg måske har en chance. Lad os se. Hvad gør du? Finder mere mana? Nakker du mine 8-8'er? Nej, det gjorde du ikke. Nå. Jamen så vil jeg da prøve at smide en enchantment på. Jeg hader Nicol Bolas, den lorte skoddrag. Nå, men videre. Bum, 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 bum. Hvad har du så? Et eller andet? Okay, jeg skal så lige discard hele min hånd. Fedt!
Fedt! Yay! Min ulveting! Der mangler jeg bare lige en mana for at rent faktisk kunne kaste den. Giv mig en mana. Yay! Tag den! Møgsvin! Det er også det, jeg mener med. Nu kan I se, at det her grønne dæk, det er faktisk lidt mere sådan... Man er ikke helt fucked, bare fordi én strategi fucker op. Man har faktisk flere muligheder, afhængig af hvad man trækker. Så nu kunne jeg faktisk have vundet på den her måde, men... Cruel Ultimatum, hvad fanden er det for et kort, mand? Det er et sygt kort! Jeg skal sacrifice et creature, og så skal jeg smide tre kort væk, og så mister jeg 5 liv, og han får 5 liv. What the fuck? Yay! Woohoo! Kan jeg få lov til at angribe med det hele nu? Nej, det kan jeg ikke! Og nu nakkede han lige det monster, som jeg havde enchanted! Oh my god! Jeg hader ham. Og det bliver kun værre herfra. I kommer til at høre mig vejen rigtig meget. Indtil jeg tror efter cirka 45 minutter, så bliver jeg enig med mig selv om, nu går jeg altså lige og laver om på mit dæk. Og så gik jeg lige om og justerede mit dæk til efter hvad han har. Fordi nu havde jeg ligesom fået sådan en god fornemmelse, synes jeg selv, hvilket kort der var i hans dæk. Og den vil jeg forsøge at putte på sidst i den her video, hvad der så skete. Og lad os se her, om det faktisk lykkes med mit dæk nu. Ja, du blokerer en, men der går stadig 8 igennem. Sådan der, nede på 7 liv. Hvis jeg nu kunne trække et eller andet, der kunne buffe mig eller noget nu her, så kunne jeg faktisk nakke dig. Ja, bare slå du på mig, jeg er sgu ligeglad. Jeg har kun én ting i hovedet, det er at nakke dig dit. Ikke særlig rare, svin. Ja, du søger bare kort, det gør du bare, det er jeg ligeglad med. Okay. Det var så, altså, jeg skal reveal noget. Flot, jeg har ikke noget at reveal. Det var så lidt træls. Ellers så kunne jeg jo faktisk have vundet nu. Hvis han ikke lige havde smidt det ene monster ud. Nu får jeg ham ned på et i fucking liv. Et i liv! Et i liv! Dø! Dø nu bare! Så tæt på. Hvad så? Har du noget, Mr. Bolas? What you gonna do? Hvad er det? Okay, jeg aner ikke, hvad det der var. Okay, så jeg skulle vise min hånd, som jeg ikke havde. En 5-1'er haste. Ja, men jeg kan stadig gøre 1 i skade næste tur. Ja, jeg har stadig 3 creatures angreb med, og jeg kan buffe den op. Desværre var det ikke et haste kort, jeg trak. Kan jeg vinde? Nej, det kan jeg ikke. Ja, der er ikke noget at gøre. Det er ikke... Altså, jeg kunne have buffet den der op, hvis det bare havde været sådan at gøre 5 i skade eller noget, men nej, det er det ikke. Det er bare, dit monster dør uanset hvad. Men jeg kan da mindst redde en af mine ulve ved at buffe den op, og så nakke et af hans monster samtidig med. Ja, og så er det så lige hvilket en af dem, jeg skal gøre det på. Og det bliver så hans 2-4, der døde i stedet for hans 5-1'er. Jeg ved ikke helt hvorfor. Men de døde begge to, fordi den... det var fordi 2-4'en havde jo ikke... Eller 5-1'eren ville dø alligevel, fordi den havde ikke noget i liv. Så jeg har stadig mine 2-2'er. Jeg skal bare have lov til at angribe én gang! Nå, okay. Den havde du en til. Det er fint nok. Nej, det er ikke fint nok. Fordi nu bruger du den til at blokere med. Øv! Ej. Og jeg trækker ikke en buff. Ja, det hjælper ikke noget, fordi så dør de bare begge to. Jeg bliver nødt til at trække et eller andet, så jeg kan buffe min ulv op. Eller et andet monster eller noget.
Nå, mere mana. Prøv lige at se, hvor meget mana han har ude. Det er fuldstændig galt. Der er 11 bare. 11, 14. 17 mana har han ude i forskellige farver. Der var en 4-4. Nu skal vi bare lige en runde til. Han har kun et kort på hånden. En runde til. Så, og uden noget sådan remove, eller du nakker et af mine monster, så har jeg dig, Niklas. Nicole. Det lyder altså, det er altså et fæsen navn til en drage. Nicole, det lyder altså som en pige. Jeg kalder ham Mr. Bolas i stedet for. Han er i hvert fald fæsen og dum og ond. Du har kun et kort på hånden. Hvad vil du gøre? Kan du gøre noget? Nu fik han lige 6 i liv og trak 5 kort. Ja. Jeg kan også gøre lige meget. Åh, frustration. Og had så meget. Nej, 11 i liv. Fedt. Og nu har du 8 kort på hånden. Yay. Har han alt, hvad han skal bruge, og jeg har intet. Ja. Ej, god mok. Du kan kaste alt. Kom så. Nak mig nu bare for pulet røvhul. Og jeg træk land. Wee! Det kan jeg nemlig bruge. Åh, skal jeg sacrifice et creature? Nej, hvor godt. Sådan. Jeg kan ikke huske, om jeg spillede den her til enden. Jeg ved vist godt, jeg har tabt nu. Jeg er rimelig fucked. Nu flere monster. Ja, restart. Jeg gider ikke. Start forfra. Prøv igen. Så er den gode nær, når vi er og gode gamer. Start forfra. Hvad det er. Åh, en skød hånd. Ny hånd. Ja, lidt bedre hånd. Jeg har da mindst en 3-2'er, jeg kan få ud. Der plejer han ikke at have så meget til at starte med, der kan nakke den. Og en hel masse mana kort også. Ja, det kunne godt blive, det kunne godt gå ret hurtigt faktisk for mig. Altså, hvorfor er jeg her? Og så heldig at få den altid. Med den, så jeg håber på, at jeg kan få lov til at angribe med den. Og bare gøre lidt i skade til at starte med. Og jeg vil meget gerne have ham derude, fordi så får jeg en 2-2 hver tur jo. Men jeg er lidt bange for, at han bare nakker den med det samme. Men så er jeg selvfølgelig af med én removal spil. Jeg kan ikke smide, jeg vil meget godt have den der enchantment på, fordi han har brugt alt sit mana, så kan jeg gøre rigtig meget skade rigtig hurtigt. Men desværre har jeg ikke nok mana til at få den ud endnu. Så jeg må nøjes med kun at gøre 4 i skade. Lad os se. Hvad så? Mr. Bolas. Gain control. Satan i helvede. Gain control of target creature. Okay. Og så nakker han, og så dør den bagefter. Fedt! Ja. Så jeg må heller ikke få nogle creatures ud, for så tager han dem bare og bruger dem mod mig selv, og så dør de bagefter. Yay! Ja, har jeg nok mana til at få min enchantment på? Nej, det har jeg ikke nok. Så vil jeg også bruge min mana kort. Mere mana. Masser af mana. Håb på, at jeg får lov til at overleve, så længe at jeg faktisk får lov til at bruge den. Jamen så, dø. Nede på 12. Arbejder stille og roligt.
Næste runde kan jeg måske få lov til at gøre 9 i skade. Med lidt held. Et creature, der kan blokke. Men den enchantment, jeg har dernede, den har heldigvis trample, så... At det kan blokke, gør mig egentlig ikke så meget. Search your library. Det er en 2. Koster 2 mana. Og så må du søge dit library efter lige præcis det kort, du skal bruge. Hvor imba er det? Det er meget, meget fucking imba. Sådan der, angreb. Og jeg må ikke engang se, hvad det var, han trak. Det var da mindst været noget, hvis jeg sådan kunne se det. Så vidste jeg da, hvad det var, han trak. Men nej, det må man heller ikke. Men hvis ikke du har noget nu, Nick, Mr. Bolas, så dør du. Og hvad har du? Du trækker flere kort. Fint med mig. Skal jeg ikke brokke mig over? Kan jeg vinde nu? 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 Kan jeg vinde? Ej! Bollocks. Jeg er ved at være lidt træt af ham, men det tror jeg godt, I kan mærke på mig. Jeg tror, skal vi tage en til med det her dæk, når han engang har besluttet sig for mig, besluttet sig for, at nu skal jeg dø. Og så prøver jeg lige at gå ind og lave om på mit dæk, og så tager vi den lige der og ser, om det ikke går lidt bedre. Fordi det her, det er da godt nok en massakre. Eller ikke så meget massakre, han er bare pisseheldig. Pisseheldig. Og har et sygt godt dæk. Og som sagt, hvis du gerne vil have Venakam meget, meget hurtigt og meget, meget nemt, så bare vælge Goblin-dækket. Men det er ikke min stil. Jeg kan godt lide det svært. Også derfor, jeg faktisk har tænkt mig, når Dark Souls nu udkommer her til PC, en gang sidst i august, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at prøve at gennemspille det. Jeg ved ikke, om det er noget, jeg skal prøve at optage imens, om der er noget... Jeg ved ikke engang, hvor mange derude, der overhovedet kender Dark Souls, men det er... Et af de sværeste spil, der overhovedet er lavet. Og der er ikke rigtig nogen instruktioner eller noget overhovedet i det. Man må selv finde ud af det. Det er egentlig kun til Xbox oprindeligt. Men der er så mange PC-spillere, der har bedt om at få det til PC, at udgiveren faktisk er gået med til at lave en PC-port, som det hedder. Så vi også kan få lov til at prøve det. Og det ved jeg ikke, om der er nogen, der har interesse i derude. Jeg tror, det bliver meget vrælen og vejen... Og meget, meget svært, efter hvad jeg sådan lige har set mig omkring og fået at vide om spillet. Men ellers så ved jeg ikke særlig meget om det, så jeg går lidt ind i det sådan rimelig blind. Og ja, nu genstarter jeg bare, fordi jeg trækker ikke noget, jeg kan bruge din skid. Så vi tager lige en sidste her, og så ser om det skal lykkes nu. Eller jeg igen ender med at være træt af det hele. Lad os se. Hvad er det, fjerde eller femte gang nu? Det er første runde. Første runde, 2 mana og 1 creature, og han trækker et kort. Slap af! Hvor meget kan man lige få lov til at gøre i første runde? Oh my god. Jeg var så lidt slap af. Må jeg få lov til at være her? Ja, jeg bliver nødt til at tage en i skade. Jeg har haft en runde. Slap af. Du er allerede 3 mana ude, mand. Jeg vil også have lidt mana, så. Hvordan? Men stadig ikke noget, jeg kan kaste. Jeg har kun... de koster 5 mana at kaste den der... Det der monster, jeg har. Så der går lidt tid, før jeg kan smide noget ind. Nu heldigvis så har han kun 1-3'er ude på banen, så... Der går også noget tid, før han kan nakke mig med den i hvert fald. Men jeg er lidt bange for... Ja, mere man. Jeg er lidt bange for, at han snart begynder at kaste de der spells, hvor jeg skal discarde alle mine kort på hånden. Fordi det er ikke godt. Kom så, træk noget ordentligt. Ja, det var ikke så ringe da. Ja, giv mig noget mere man. Så kan jeg da få noget ud af næste runde i hvert fald. Bum, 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 bum.
Op på 5 mana. Godt. 5 er et godt tal. 5 kan vi godt lide. Har 2 i hånden. Og du angriber. Yes, yes. Videre, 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 videre. Jeg vil ønske, man kunne sætte farten op. Så man ikke skulle vente på den der skide timer hele tiden. Men det kan man åbenbart ikke få lov til. Jeg sidder lidt og overvejer, om jeg skal smide en af dem der ud, eller en af de lidt mindre ud. Fordi hvis han har noget, der bare kan nakke den med det samme, så ville det jo være smart, hvis det var en af de lidt mindre monstre. I stedet for ham der. Men nu har jeg 2 af dem, så jeg kan lige så godt få ham ud og se, hvad der sker. Hvad så, Bolas? Hvad sidder du med på hånden? En hel masse, der kan nakke alt garanteret. Okay, du kan også bare tage den. Det skal være på den måde. Ja, hvad er jeg så nede på? 12. Men jeg er ikke død endnu. Og så fik han et eller andet tilbage. Nå nej, okay, det var bare mit monster, der var i mit egen graveyard i det mindste. Prøv igen. Åh, så kan vi lige skal få den ud. Nu er vi i gang. Så kan jeg få lov til at trække et kort. Woohoo! Et mana-kort. Ikke så ringe endda. Jeg har endda nok lige nu til at kunne kaste min Hydra. Og igen. Nå. Det er lige der, jeg kan få lov til at bruge den. Du er rimelig træls, mester. For ikke at sige meget træls. 11 i liv. Og jeg har stadig ikke fået lov til at røre dig. Nå, men jeg fortsætter. Jeg har masser af store creatures. Smid nu det bare den ud til en T. Ja, en 8-8'er. Med trample. Go, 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 go. Har du mere? Eller kan jeg snart få lov til at angribe dig? Og han angreb da i det mindste ikke. Damn it! Må han se hele min hånd og smide et kort ud? Nå, okay. Jamen, det kan jeg så det godt leve med. Fordi hvis... Og nu har han ikke mere mana tilbage. Så nu kan jeg få lov til at smide den her enchantment på min lille trample creature dernede. Og det betyder, at den kommer til at gøre ret meget i skade, for at sige det mildt. 17-17! Angreb! Så tæt på at nakke ham. Seks i liv! Har du noget? Kan du gøre noget ved den, eller så dør du næste runde? Åh, jeg hader det kort der. Hvad mister jeg lige alt? Så tæt på, og alligevel så langt fra. Men fik den igen, men så jeg han lige træk en hvad den der ultimate ting igen. Så den får jeg lige i hovedet igen, og så skal jeg sacrifice endnu et creature. Og jeg har kun et creature ude, så der er kun én ting at vælge, så bye bye TNT. Yeah, jeg har et liv, du har 16. Whee! Så angreb dog, idiot. Ja. Nå, jamen, vi prøver lige at stoppe den her, og så går vi lige ind, så laver jeg lige om på mit dæk, og så er jeg lige tilbage, lige om snart. Hej igen, og velkommen tilbage her. Nu har jeg lige været ud og lave om i mit dæk.
og se om ikke det hjælper en lille smule mod den gode Nicole Bolas her. Gamle, gamle nissedrage. Det håber jeg meget på. Jeg har sådan set bare forsøgt at tage alle mine små monstre, og så alle mine mellemstore monstre, og så sådan få dem ud så hurtigt som muligt. Og så håber jeg kan trække det rigtige. Og lad os se her, om det lykkes, eller det vi fortsætter en halv time igen, hvor jeg bare får tæsk, tæsk og flere tæsk. Og han bare er uendelig meget heldig. Og det starter ret godt med, at jeg lige trækker mine 3-2'er. Men lad os se, om han får hans flame ting igen, der gør to skade mod alt. Det fik han ikke endnu i hvert fald. Og nu sidder jeg sådan lidt. Nu er jeg blevet flamberet så mange gange af den der. Så nu smider jeg ikke mine anden 3-2'er ud lige med det samme. Jeg beholder bare ham der og angriber med ham. Og så håber jeg på, at han bruger den der, jeg kan ikke engang huske, hvad den hedder. Men den der gør 2 i skade til alt. Og så kan jeg smide den anden ud. Så lad os se. Der kom i hvert fald en Fire Mana. Hvad så? Ah, okay. Han vil bare have mere mana. Ah, der røg der lidt ud. Bumli bum. Ja, og den der smed jeg også ind i mit dæk. En, ja, Colossus ting. Changeling hed den, ja. Det var det, den hed. Angreb igen. Stille og roligt. Ned på 14 i liv. Sådan. Hvad så, Mr. Bolas? Nå. Ja. Ev, ev. Det var ikke længe, den holdt. Goddammit. Og nu har jeg 2 af dem. Men jeg vil helst ikke smide dem ud endnu. Jeg vil godt lige have ham til at bruge. Og en 2 i skade til alt. Og det der, det er en 4-4, der kan pumpes op. Så den er jeg sådan set meget godt tilfreds med. Lad os se, om ikke jeg kan sådan lokke ham til at bruge nogle af hans spells på dem. Og så smide mine 2-3'er ud på et tidspunkt, hvor de kan gøre mest skade. Jeg har godt nok 7 kort på hånden lige nu. Der var den! Tak for det! Sådan. Jeg kan, håber ikke, han har flere på hånden, lad os sige det på den måde. For nu smider jeg begge mine ting ud der. Og så bruger jeg selvfølgelig lige den der, fordi så kunne jeg lige få en ekstra mana samtidig med, at jeg fik begge to ud. Så nu kan jeg lige pludselig gøre ret meget skade næste tur. Forudsat han ikke har en til på hånden, hvor han kan nakke det hele. Så vi håber på det bedste. Nede på 7 i liv. Kom så. Beder til Magic-guderne. Så tæt på. Jeg har været så tæt på så mange gange. Åh, okay. Så tag mit creature. Ja, jeg gider i hvert fald ikke blokke dig. Fordi jeg går kun ud på vind. Jeg kan faktisk gøre 7 i skade. Og du har ikke mere mana. Som er mindre, han har noget på hånden. Der kan stoppe et af mine creatures her. Så har jeg faktisk vundet nu. Det bliver noget noget, bare for en sikkerheds skyld. Går de rent faktisk igennem? Jeg tror ikke på det, før jeg ser en. Ja! Yes! Bang! Det tog næsten 45 fucking minutter! Men jeg fik ham! Efter jeg havde gået og lavet om i min kort, så jeg rent faktisk havde tilpasset mit dæk, hans dæk. Men I win! Finally! Det var så i hvert fald den almindelige version på sværeste sværhedsgrad her af Magic. Der har jeg så unlocked Revenge-kampagnen nu. Det ved jeg ikke, om der er nogen, der gider se mig spille igennem den også. Det er lidt af det samme. Jeg tror, de bliver sværere, men bare uden encounters. Men dem har jeg heller ikke spillet i den her. I hvert fald ikke optaget, jeg har spillet dem. Men jeg synes ikke, de er særlig sjove. Men hvis der er nogen, der har problemer derude, som sagt, så vil jeg meget gerne lige spille dem igennem, og så lige give den bedste strategi til nogle af dem. Men det var Magic the Gathering 2013 herfra. Bye bye.